Hvis vi går tilbage til, hvordan vi skal kunne formatere tekst, så tager vi den her, jeg er 24 år gammel, eller 24 år. Vi vil gerne kunne lidt forskelligt med den her tekst. Vi vil gerne lære, hvordan skal vi gøre teksten fed. Og det kan vi egentlig bare ved at bruge den her bold, som I kan se. Hvordan kan vi gøre den skru? Det kan vi lige ved siden af i italic. Drej under punkter. Den her er til at kunne sige, hvor stor skal den være. Skal det være en H1'er, skal det være en H2'er, skal det være, og den går mindre ned i størrelsen, jo større tallen bliver. Og det kender vi jo fra kodningen. Men jeg siger, jeg vil faktisk gerne have, at det skal være en H1'er. Jeg vil gerne have, at det skal være stort. Der vælger vi så heading 1. Den måde kan jeg styre størrelsen ved at trykke på det, og det er rimelig simpelt. Hvis jeg gerne vil have en anden typografi, lige nu hedder min family, ja, den hedder faktisk ikke noget lige nu, men jeg kan gå ind og vælge, jeg vil gerne ind og have, Amarante. Den ser således ud, den synes jeg er perfekt. Jeg vil gerne have, skal en anden farve på. Så går vi ind og siger, at vi vil gerne have en anden farve på. Dum bum bum. Yes, text shadow. Det kan man altid gerne lidt blur.